Ja, så sidder jeg her og skal være intro til en livsstilsændring, der siger sparto. Ule Benny er blevet til flipper. Startende med Water Wellness i Randers med mormorsvømning. Og her i dag i de lækre omgivelser har han rundet de første 100 km på en sæson. Det er jo fantastisk. Det er et privilegie at være med til sådan en fyrs start fra sofa til svømmer. Samtidig med at hele hans familie sådan set er røget med på vognen også. Og vennelisten. Det er jo simpelthen alle tiders. Et privilegie at kende Ule Flipper Benny. Jo. Det må det være. En kombi af de to. Det startede sådan set i Randers Water Wellness. Der svømmede han mormorsvømning. Det blev konverteret rundt til crawl og til konkurrencecrawl. Han blev sendt ud til DD3 og kom i en stram gummidragt. Og så begyndte han at svømme open water. Og han svømte jo kraftedeme så stærkt og var så effektiv med kålen, så han var den drak størrelse ned, for at det ikke skulle være løgn. Og der er han sådan set endnu. Han har så bare gået en model op for Superprof. Og det er rent faktisk det, han er. Vi startede med open water svømning i pissekoldt vand. Skulle med til Gud nå open water. En lille udfordring, jeg kom til at lokke ham med på. 5,7 tror jeg det var. Som vi gennemførte i god tid. Hvor det gik op for Benny, at der er nogen, man godt kunne svømme fra. Så det blev vi jo nødt til. Det var stram kæde fra Fladebo til Randers. Og en knaldhyggelig dag. Benny fik sin fine første medalje. Men meget mere af det kommer I til at se i de efterfølgende minutter. Knæk og bræk med en knaldgod film. Hallo! Har du badedyr med? Jeg har badedyr med! Eller, jeg har 2 med! Bagefter, eller hvad? Første saltvand. Ja. Udgård Strand. Juhu! 2 kilometer. 40 minutter. Juhu! Rigtig godt. Ja. Fuld ind! Han har stået stille. Der er vi 1000 meter mere. Der er pisse hyggeligt her. Jeg gør også godt det samme til dig. Prøv lige at tage 4 skridt frem. Hvad skulle der have været så pænt? Altså... Under mig. Hold nu kæft!
Jamen, jeg skal se, når I vælter. Skal I have en god tur? Og det er Søren. Din far, han Ja, ja.